Hephaistos-templet. Hvad kendetegner dorisk arkitektur? Det letteste at kende på det doriske arkitektur, det er på kapitellet, der består af en kvadratisk plade. Så har vi abacus, der hviler sig ovenpå echinus, og det er meget enkelt og ligner egentlig bare en pude eller en skål. Grundplanen består af en rektangulær plan, typisk for græske templer i dorisk stil. Materialevalget er templet er opført i marmor, sandsynligvis fra Pentelikon, som er kendt for sin hvide og holdbare marmor. Der kan være elementer af kalksten i fundamentet. Og fundamentet består af krepis, hvor søjlerne står på den øverste platform, og af rum så har templet en cella, hvor der engang stod en statue af Hephaistos. Templet er omgivet af 34 doriske søjler, 6 søjler på de korte sider, som vender mod øst og vest, og 13 søjler på hver af de lange sider, som vender mod nord og syd. Den peripettale søjleopstilling danner en kolonnade rundt om cellaen. Elementer i de doriske søjler. Kapital. Søjlernes top er prydet med simple doriske kapitaler, der består af echinus, en flad og let buet skive, og abacus, en kvadratisk plade øverst. Søjleskaft. Søjlerne er riflet med 20 lodrette kandelurer, hvilket skaber en skyggevirkning og en fornemmelse af dybde. Der er ingen base. Søjlerne står direkte på stylobatet, som er den øverste platform på krepidomaen. Entasis. Søjlerne har en let kurve, entasis, der gør dem bredere på midten og slankere mod toppen, hvilket skaber en optisk illusion af styrke og harmoni. Placering og funktion. Søjlerne står på stylobatet, den øverste del af de 3 platformstrin, kaldet et krepidoma. De bærer templets entablement, som inkluderer arkitraven, som er den valgrette bjælke lige over søjlerne, frisen med triglyfer og metoper, og geison, som er tagkanten. Hephaistos-templets doriske støjler er blandt de bedst bevarede eksempler på klassisk dorisk arkitektur. Arkitrav, altså nu er vi i entablement, er den nederste del af entablementet, er der en glat arkitrav uden udsmykning, hvilket er karakteristisk for den doriske orden. Frisen er opdelt i 2 gentagne elementer. Der er triglyfer, lodrette blokke med 3 riller, der er placeret over hver søjle og mellem søjlerne, og metoper, som er firkantede felter mellem triglyferne. På Hephaistos-templet er metoperne udsmykket med relieffer, der skiller Herakles og Theseus bedrifter. Disse motiver hylder styrke og heltemod og understreger Hephaistos' rolle som gud for håndværk og skabelse. Og geisonen, der udgør den fremspringende del af taget, er enkelt udsmykket. Den kan have inkluderet små udsmykninger, såsom udskårne dyrehoveder, der fungerer som regnvandsafløb, ofte kaldet simae. Dette bidrager til både praktisk funktion og æstetik. Tympanon, altså trekantet gavlfelt og tag. Tympanon er sandsynligvis tomt eller med minimale dekorationer, da doriske templer ofte havde sparsomme udsmykninger her. Sima, som er tagets vandafledningssystem, ofte med de udsmykkede detaljer, og akroter, som er figurer eller blomsterlignende ornamenter på hjørnerne og toppen af taget. De skulle have haft geometriske eller botaniske motiver, symbolisk for Hephaistos' håndværk og naturens orden. Og hvad har bygningen så været brugt til? Templet har fungeret som helligdom viet til Hephaistos, smedkunsten og ildens gud. Inde i templet, der stod en gudestatue af Hephaistos, sandsynligvis udført i brændt ler eller bronze, fordi det afspejler gudens forbindelse til smedearbejdet. Den står der desværre ikke mere, men den mindes at have været meget imponerende. Og uden for templet kan der have været alter til dyreofringer, og omkring templet kan der have været votivfigurer eller gaver skænket til Hephaistos af håndværkere eller borgere, der søgte hans gunst. Templet er designet af den meget talentfulde græske arkitekt Iktinos. Grækerne påbegyndte byggelsen af Hephaistos-templet i år 449 før Kristi fødsel, og templet blev altså bygget i den klassiske tid. I den klassiske tid var religion en stor del af grækernes liv, og templet det fungerede altså som et religiøst centrum, men også som et symbol på Athens forhold til de guder, som byen ærede. Hephaistos-templet blev bygget til ære for den græske ild- og smedegud Hephaistos. Ja, så understreger bygningens udformning og udsmykning bygningens brug. Og ja, det gør den. Bygningens udformning og udsmykning understreger dens oprindelige funktion som et tempel dedikeret til Hephaistos, smedens og håndværkernes gud i græsk mytologi.
Templet er en dorisk arkitektur, der er karakteristik for antikke græske templer, og dets proportioner og ornamentik signalerer en højtidelig og respekt for guddommen. Relieffer og udsmykning, såsom scener af Herakles og Theseus, forstærker forbindelsen til mytologien og Hephaistos rolle som en beskytter af helte og håndværk. Hephaistos-templet har haft et stor kulturel betydning som et symbol på den græske klassiske æra og dens værdier. Det repræsenterer håndværkets og kunstens betydning, ikke kun i religion, men også i det bredere samfund. Templet er et af de bedste bevarede græske templer, hvilket gør det til en vigtig kilde til forståelsen af græsk arkitektur og kultur. Efter antikken blev det brugt som en kristen kirke, hvilket yderligere forstærker dets historiske og kulturelle betydning. Så minder denne bygning om andre antikke eller efterantikke bygninger, hvordan og hvorfor. Hephaistos-templet minder om andre græske templer fra den klassiske periode, såsom Parthenon i sin doriske stil og proportioner. Det har også ligheder med romerske templer, da romerne adopterede og videreudviklede græsk arkitektur. Eksempelvis kan man sammenligne det med Maison Carrère i Nimes, som viser romernes inspiration fra græsk tempelarkitektur. I senere tid har bygningen inspireret neoklassisk arkitektur, som ses i vestlige regeringsbygninger og monumenter, hvor søjler og symmetri er centrale elementer.